har 2 sider til næste gang. Og I skal have læst dem til næste gang, så gennemgår vi dem. Skal vi ikke bare læse det hele til på mandag? Ja. Kom her. Bjerko, de smider en papirskole i hovedet på mig. Send dem uden for døren. Det er fede svin, det her. Han skal bare ned. Ja, i næste uge giver vi ham 5 milliarder. Ja, vi også. Hør nu her, din fede nørd. Jeg fucking smadrer dig. Men hvis du vil være clean, så viser du også nok til at gå på den anden side af kalenderen. Mener I det? Mener I det? Ja. Det mener vi. Jeg mener hvad fanden? Stop, Christian. Stop. Lad nu være. Jeg er rød. Nej! Fuck, man, død. Fuck, men vi har lige... Hvad fuck gør vi? Det var et. Stikker svin, der død. Hvad gør vi? Han er død. Fuck, han er død. Hvad gør vi? Vi bliver fandme nødt til at gemme ham. Hold nu kæft. Har du Du stadig skulle ned til at sige det til nogen. Ja, jeg har så. Skal vi gemme ham dernede? Vi gemmer Fuck, det gør vi. Fuck. Jeg tror, vi skal herhen. Jeg tror, det er et godt sted at gemme. Jeg kommer herovre til bordet. Så kan vi godt finde dem igen, hvis vi finder. Der er lige nogen, der er hernede alligevel. Nej, succes. Ja, læg fra dig, lad os skynde os tilbage. Let's go. Så ud herfra. Vi mødes igen her ved midnat, for så henter vi Ole igen. Okay. Hvad er Ara? Har du nøglen med? Ja. Det var fandme ikke alarm på i gang. Hold nu bare din kæft. Kom så, dreng. Hey, Ara. Kom gerne, vi vil. Dreng, jeg skulle lige på toilettet, jeg har det ikke lige så godt. Okay. Jeg tror, du vil have en igennem det, dreng. Ja. Jeg går lige ind og tjekker den, jeg kigger. Ja.
Der er helt mørkt herinde. Prøv at tænde lyset. Tim! Han er død. Tim! Hvad? Han er mobil længere. Han har fået en besked. Hvad står der? Det er fra Ole. Kom. Fuck, mand. Hvad vil det lukke der? Vi bliver nødt til at advare koldt. Det er det samme. Smid jakken her, så vi ned tilbage. Mathias hurtigt. På toilettet. Mathias! Mathias! Han har fået den samme besked som alle de andre. Hvordan fanden gør han det, mand? Han er blevet sindssyg. Han burde være død. Fuck! Hvad fanden sker der? Vi skal alle sammen dø. Bare tag det roligt. Vi skal nok klare det, hvis vi bare bliver sammen. De er alle sammen døde. Vi er alene i verden. Helt alene. Kun os to. Tag det roligt. Nej, lad være med at kigge på den. Nej, Michael, ikke også dig.